Hvad vil du helst tænke på, når det er tid til julefrokost? Hos Julefrokost Østerbro vil vi gerne spare dig for besværet med at skulle planlægge den perfekte fest. Her får du en fantastisk julefrokost i de skønneste rammer placeret centralt i København. Med en traditionel dansk julebuffet. Julefrokost Østerbro garanterer dig og dine kollegaer en uforglemmelig fest. Og et dansegulv, hvor der spilles alle de sange, du kender. Med fri bar og underholdning hele aftenen igennem. Lad os klare det hele for dig. Klik ind på julefrokost-ostebro.dk og forkæl dine medarbejdere med en uforglemmelig aften. Book allerede nu.